Jeg står her med Nikolaj Christensen fra Kolind Centralskole. Nikolaj, spiller du normalt fodbold? Ja. Hvor spiller du hen, Nikolaj? Jeg spiller i AGF. Du spiller i AGF? Ja. Bor du i Kolind? Ja. Så tager du turen til AGF hver dag til træning? Eller ja. Det gør du. Ja. Hvad synes du ellers om at spille i ekstraværd skolefodbold? Det er fedt og sjovt, man kan spille sammen med klassekammerater. Det er rigtigt. Ja. Hvad forventer du dig af kampen i dag? Jeg regner det med, at vi begynder at give alt, hvad vi har. Og se, om vi kan stå den her forrunde. Vi spillede også mod dem sidste år. Ja. Kan du huske resultatet? Ja, der tabte vi 11-0 eller 10-0. I tabte 10-0? Ja. Det skulle helst ikke gentage sig i dag. Nej. Rigtig god kamp, Nikolaj. Jo, tak. Og tak for interviewet. Jo, så lidt.